4 mere, kom. Find med det stykke. Der. Hold den sidste, kom sidste. Slap. Spil med, så balancen, ikke? Der. Så kører. Bliv med at køre. Kom. Rigtigt. Hold lidt hurtigere. Kom lidt hurtigere. Kom. Op og ned. Hurtigt. Hold tempoet. Op og ned. Op og ned. Kom. Kom. 10 sekunder mere. Kom. 10 sekunder mere. Hold god balance. 3 sekunder. Kom. God balance. Slap af. Svært måske godt hovedet. Hold balance. Det er lige præcis. Kør armen en lille smule frem. En lille smule. Kanon. Så holder vi. Sidste sekunder, Jesper. Fem. Vi strækker benene. Prøv at kigge ind i bakken, Jesper. Prøv at strække dine ben op. Det er svært, det der. Der. Du kan ikke holde det så langt. Du skal lige længere op med det. Kom længere op fra armen. Slipper jeg. Ja, ja. Hallo. Ja, jeg skal. Ja. Nu skal jeg ikke. Prøv at stoppe. Så armen ligger frem. Lige frem med dem. Så det bliver sindssygt hårdt. Ja. Stærkt. 20 sekunder. 3 sekunder. Og slap af. Kom i. Der. Sådan der. Flot. Kom. Ned. Kom ind. Kom. Ja, det var. Der. Og så fik den op under. Der. Så hurtigt du overhovedet kan. Det er jeg. Sådan, Jesper. Kanon. Bliv ved med det der. Bliv ved. Kom, træk. Træk. Kom, 10 sekunder. 5. Træk. Det er jeg. Kom. Ja, vi ved. Kom. Og så kører på benene. Kom på benene. Ja, hurtigt. Vi ved. Kom nu. 3 sekunder. 1. 2. Siden og holder helt i kroppen. Det er jeg. Kig lige op lidt til. Tak ned. Bliv med at køre. Dertil. Hele tiden kører ikke op. Stop. Ned med sammen. 4 mere. Kom. 4 over på siden. Mærk du det? Ja. 4 til. Jævnt tempo. Der er en lille smule langsommere. Sådan der, perfekt. 4 til.